Mols. Sydlige Djursland, Ebeltoft Svig, Ebeltoft Vis. Østvendte kyst, en mærkeligt øde stejlskrant, stejlkyst her lige nord for Fugletø Center, nogle kilometer inden bunden af Ebeltoft Vig. 2-3 kilometer fuldstændig øde med stejlskranter. Bortset fra en køn unge pige inden på stranden, der løber. Grunden til at standse op her var også fordi, at der er en stor sten, Nationalpark Mols Bjerge, har lavet en spørgekonkurrence til, som har været offentliggjort i lokale blade omkring at udpege den største sten i området. Og jeg tvivler på, at den her har været blandt kandidaterne. Grønstenene ved Kalø Slottsruin var det også sådan en vandsten, faktisk ude i et rev i nærheden af Kalø Slottsruin. Men den her, det vil jeg tillade mig at døbe den største ukendte sten inden for Nationalpark Mols Bjerges område. Det er uartigt sat. Den er måske 2 meter høj, hvis man tager det med, der er under vandet. Cirka 1 kilometer nord for Fugletø Centerets adgang til vandet. Fin øde stejlkyst her i. Ret langt inde i Ebeltoft Vig. Der er nogle enkelte stiger eller trin trapper ned her i slutningen af forløbet, men ellers kunne det lige så godt have været på Djurslands østkyst, hvor der er masser af helt øde kyst. Men her er det altså på Ebeltoft Vig på østsiden, lidt mod øst og mod den halvø, som Ebeltoft ligger på. Jeg er på kajaktur af kajakruten. Og er der med at tage ned til Lyngsbæk strand, hvor der er en primitiv overnatningsplads, nummer 13 på den her rute med 20 overnatningspladser, hvor de fleste er gratis. På sightseeing, en rigtig malig slow tour. Den her strækning fra plads nummer 9 til 13 kunne sikkert laves på 2 timer, så man gav den hele armen, og der er cirka 15 km og laves endnu hurtigere, måske på en time, hvis man havde noget rutine i at sejle kajak hurtigt, men planen her er at bruge en dag på det. Og det skal nok komme til at passe. Så lader jeg altså stoppe undervejs og videooptagelser. Men rundt om næste pynt. Lad os se, hvad der gemmer sig derude. Jeg så jo en sal her til morgen helt inde ved land, ude på østsiden af Helgenæs, hvor jeg startede fra efter at have overnattet ved plads nummer 9. Slut.